Kirsebærhaven den 1. oktober 2019, der kører klokken 6:00, kører linje 1A mod Hellerup station, klokken 6:00 kører linje 1A mod Alvøre station, klokken 6:01 kører linje 10 mod Brøndshøj Torv. Klokken 6:02 kører linje 8A mod Frihedens station. Klokken 6:02 kører linje 4A mod Buddingens station. Klokken 6:03 kører linje 4A mod Frihedens station. Klokken 6:05 kører linje 8A mod Nordhavns station. Klokken 6:05 kører linje 7A mod Rødovrehallen. Klokken 6:11 kører linje 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6:10 kører linje 4A mod Emdrup Torv. Klokken 6:11 kører linje 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6:15 kører linje 10 mod Københavns Rådhusplads. Klokken 6:18 kører linje 23 mod Klampenborg station. Klokken 6:25 kører linje 23 mod Valby station. Klokken 23:18 kører linje 23 mod Svendemøllen station.